Det har været en fantastisk tid. En meget lærerig tid for mig, min første minister over måneder. Men jeg synes, at det bedste det har været at arbejde med så mange dedikerede mennesker, som har været så forandringsparate og ivrige, som tilfældet har været. De to største ting, jeg vil huske, er selvfølgelig SU-reformen og reformen, der fører til innovationsfonden af rådstrukturen. Men vi har jo lavet mange andre ting med læreruddannelse, med pædagoguddannelse, og med internationaliseringshandlingsplan, talentudspil. Rigtig mange initiativer. Men det, som jeg i virkeligheden tror, jeg husker allermest, det er jo også mødet med hele sektoren og de dedikerede mennesker, som er derude, og som hver dag slider og slæber for at gøre de visioner, vi har til virkelighed. Og det skal man have respekt for, samtidig med, at man også skal turde udfordre det en gang imellem, så det ikke bare bliver som i de gode gamle dage. Hvad er det sværeste at sige farvel til? Jamen altså, det er klart, at der er jo masser af menneskelige relationer, som er svære at sige farvel til. Jeg kommer til at savne det, jeg betragter som gode kolleger i det daglige arbejde. Men så er det jo svært, og lige som en kvalitetsdagsorden var kommet op at flyve, så at skulle overlade til en anden. Men der er jeg så rigtig glad for, at det netop er Sofie overladet til, for jeg ved, at hun brænder for det, mindst det så meget, som jeg gør.